Da, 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 da. Her er Mathias. Så. Fortæl, hvad du har lavet i weekenden, Mathias. Jeg har været hjemme hos min far. Hvad lavede du? Gjorde hans køleskab tom. Ej, jeg har været ude. Jeg har været oppe på 100 års fødselsdag. Oppe på min skole. På min gamle skole. Og mødt mine gamle venner. Og Kig ind i kameraet, lille lort. Ja, og sådan. Det var det. Og så tror jeg, at ja, og så ville jeg gerne sige, hvad jeg skal sige. Nej, prøv at fortælle dig, hvad der skete med mig i går. Min storesøster og min storebror, de kørte galt. Jeg fik ikke helt fat i, hvad der skete, men Vi fortalte dig, at hjulet punkterede. ja, Men det hjulet gjorde det punkterede. faktisk ikke. Og så Jannik, han mistede kontrollen af bilen. Ja, men hjulet punkterede ikke. Boltene i Janniks hjul, det knækkede. Så du ved, den der bremseskive, der er inde bag fælgene. Ja, den durede ikke. Eller, Det var ikke det. Den faldt ned på fælgene. Så bremseskiven kørte faktisk oven på fældene. Og så kunne Jannik hverken bremse eller dreje eller noget overhovedet. Og så kørte vi galt. Så kørte de ind i grøften. Min storesøster har slået nakken. Og hvad hedder det nu? Ja, min storebror har slået ryggen. Smina, hvad er det, du hedder på Instagram? Det kan jeg ikke huske. Jeg tror, Du jeg skal hedder... følge min storesøster Sabina. Nej, bare gå ind på mig, og så se mine venner. Så har hun sådan, hvor hun tager selfie med Jeg hedder Sabiborg. Sabiborg. Gå ind og følg Med 2 B'er og et Y, og så Borg. Bare sådan Gå ind og Borg. følg Sabiborg og Jannik Lillegård. Lillegård. Og Vicky Christensen. Gå ind og følg hende. Og Thomas Hansen. Det var en meget nem slutning, kan jeg godt se. Må jeg se?